De konservative til landsrådet i Herning stemte medlemmerne for en mere EU-kritisk kurs til store frustrationer for andre medlemmer. Tidligere har det konservative Folkeparti haft afskaffelse af forbeholdet som sin politik, men den passage er nu slettet i partiprogrammet. Blandt de EU-positive lød der beskyldninger om kupforsøg. Personligt ser jeg det som et totalt kursskifte på 40 års støtte til det europæiske samarbejde. 20 års bekæmpelse, kan man så sige, af de forbehold, som Danmark har. I folketingsgruppen afviser man, at den nye formulering ændrer noget som helst. Der bliver ikke nogen forandring, men jeg synes, det har været vidunderligt for en gang skyld at have et landsråd, hvor de diskuterer EU-politik og ikke alt muligt andet.